Ved du hvad, Anja, hvis du nu markerer... Velkommen til STU Middelfart, en særligt tilrettelagt ungdomsuddannelse med et hav af muligheder. Jeg synes, det er helt vildt dejligt at være her. Her kan vi godt lide, at vi alle sammen er forskellige. Både personalet og eleverne. Alle har noget helt specielt i sig. Så var der muskatnød, det skulle vi ikke have. Vi tror på, at du vil udvikle dig og vokse med opgaverne i løbet af de 3 år, du er hos os. Når du skal udvikle dig, så er det vigtigt, at du føler dig tryg. Det er også vigtigt, at du føler dig som en del af fællesskabet. Super. Så er de vendt. Vi har gjort det igen. Du lærer mange ting, når du er med til at købe ind, lave mad og gøre rent. Alt sammen kan du bruge, når du en dag flytter hjemmefra. Det smager godt. Bedste fag. Det er, når vi er i køkkenet, når vi er over værkstedet. Det kan jeg godt lide. Vi har gang i rigtig mange ting på vores værksted. Det, du lærer her, kan du bruge, når du senere skal i beskæftigelse. I løbet af de 3 år, du går på STU Middelfart, får du flere gange mulighed for at komme i praktik. Her er det en af vores elever, der er i praktik i køkkenet på Middelfart Sygehus. Når du starter på uddannelsen og får dit skema, kan du se, at et af fagene hedder fritid. Vi mener nemlig, at det er vigtigt, at du får nogle gode fritidsinteresser som voksen. En god måde at bruge fritiden på, det er at motionere. Så hver uge får vi sved på panden i det lokale motionscenter. 18, 19, 20. Dansk, matematik, orienteringsfag, natur og teknik, det er fag, som du skal følge. Andre fag, som for eksempel engelsk, kan du selv vælge til. Oh, you're talking about werewolf. It makes me more think about the classic Holland from the 80s. Vi bruger alle de hjælpemidler, vi kan komme i tanke om, lige fra den gode gamle blyant til forskellige programmer, der kan bruges i mobilen eller i computeren. Kan du prøve at vise, hvordan det er, du gør, når du får det læst op, og hvordan det lyder? Jo, og så trykker jeg her på pause, og så læser den der lige om lidt. Året lakker mod enden, og kronprinsparet kan se tilbage på et begivenhedsrigt 2012. Du kan også få et program, så du kan få læst beskeder op fra din mobil. Hej Jonas. Vil du med ud og løbe i weekenden? Når undervisningen slutter, kan du blive på STU og slå dig løs med forskellige fritidsaktiviteter. Nej! Når du starter på STU Middelfart, finder du hurtigt ud af, at her taler vi pænt til hinanden. Vi har det faktisk rigtig rart med hinanden alle sammen. Så kom førstemesteren her. Hvor mange år har du spillet trommer? Jeg har gået i 5 år. Og far og mor kunne godt holde ud og høre på det derhjemme. Ja, det kan jeg sagtens. Jeg har hjulpet sig til. Det er godt. Ja. Det sker, at vi laver nogle temauger, hvor vi glemmer alt om det normale skema. Her er det en håndfuld unge kvinder, der er på babykursus. Dukkerne er programmeret, så de græder, når de er sultne eller trænger til at få en ny ble på. Også om natten. Altså, jeg gik i seng kl. 10, men så begyndte den 9:45. Kommer først seng kl. 11. Holdet her har lige været på studietur til Amsterdam. Temaet for turen var 2. verdenskrig. Det er Frank. Det er meget imponeret af. Det er Frank, det var flot at se. Ja. Studietur, temauger, dansk, matematik, motion, indkøb, madlavning, rengøring, værkstedsarbejde, praktik. Der sker rigtig meget med dig, mens du er på STU Middelfart. God weekend, hun stopper. Ja, tak. Vi ses på mandag. Ja, hej da. God weekend. Hej.